Hej, det er Robert fra Collabo og Collabo.dk. Vi har opdateret siten med lidt nye funktioner og genveje, og vi håber I kan lide det. Laver lige en lille præsentation af det her. I toppen af siden er menulinjen. Den eneste ændring der er her er, at outletten er blevet til tilbud. Hernede får du adgang til nogle af vores kategorier, og i teksten kan man klikke på en af de nævnte brands og gå direkte til siden. Vi forsøger hele tiden at holde jer opdateret med nye videoer og hurtig adgang til nogle af vores sociale platforme. Hernede vises de sidste ankomne varer, og i bunden af siden er kontaktoplysninger, anmeldelser, informationer, produkter og åbningstider i den fysiske butik. Den nye funktion på siten er, at det er muligt at søge på kategorier, mærker eller størrelser. I mit tilfælde bruger jeg størrelse large. Så vises kun varer tilgængelige i størrelse large. Jeg kan også tilføje en kategori, eksempelvis jakker. Så vises kun jakker i størrelse large tilgængelige på siten. Denne funktion gælder også under tilbud. Her vises kun varer, som er på tilbud. Håber I kan lide de nye opdateringer. Vi glæder os til at handle med jer.